fedeste, det er, at man kommer til et sted, hvor alle har det på samme måde. Man får simpelthen lov til at nørde igennem, når man er her. Det er også det, vi kommer for. Lære noget mere. Blive dygtigere. Det er jo virkelig en passion, det handler om. Det handler om, at man har et eller andet, man brænder for. Vi bliver undervist af de allerbedste, altså de ledende forskere i verden. Og det synes jeg er mega fedt og meget motiverende. Vi er alle sammen drevet af en fælles nysgerrighed. En lyst til at blive klogere sammen. Jeg står lige nu, føler jeg, et sted, hvor jeg har alle døre åbne.